I en video for et par dage siden, der spurgte jeg jer, hvad I helst ville have, om der skulle være mere facts, eller om der skulle være mere uhyggelige historier. Og det var faktisk sådan nogenlunde jævn fordel, men jeg synes, der var ret mange, der savnede, at der kom nogle uhyggelige historier. Og eller generelt noget, der var sådan ret creepy på den her kanal. Årsagen til, at det ikke har været det, er fordi, det skræmmer mig vanvittigt meget. Jeg ved godt, det meste er det jo bare historier og ikke sandt osv., men det skræmmer mig faktisk at høre det. Men jeg lytter til jer. Og derfor skal vi i dag se en af Tænkehattens uhyggelige historier, der hedder Den Falske Julemand. Og som om det ikke er uhyggeligt nok, at vi skal til at høre en uhyggelig historie, at det så skulle være omkring en julemand, der skulle være noget uhyggeligt. Og endda en falsk julemand, altså en, der udgiver sig for ved julemand. Altså, jeg kender faktisk ikke den her myte her, så jeg er lidt spændt på at høre den. Ja, jeg spiller ikke mere af jeres tid. Lad os bare go. Vores historie starter en juleaften for et par år siden. Her var en 11-årig pige med navnet Julie i gang med at pynte op til jul. Hendes mor var ikke kommet hjem endnu. Hun havde nemlig tit lange arbejdsvagter, da hun arbejdede som en sygeplejerske på det lokale hospital. Julie og hendes mor boede i en lille lejlighed, da de ikke havde så mange penge. Men Julie syntes, det var okay at bo der. Så længe de havde hinanden, skulle det nok gå. Sent på aftenen ringede Julies mor til Julie og fortalte hende, at hun desværre nok kom senere hjem end planlagt. Julie fortsatte bare med at pynte op rundt omkring i den lille lejlighed, og skulle til at gå i gang med at pynte deres lille, men fine juletræ. Hun puttede et par julekugler på træet, lidt lys og nogle forskellige hjemmelavede juleting lavet af farvet pap og papir. Hvorefter hun valgte at holde en lille pause og satte sig ned på sofaen, tændte fjernsynet og fandt noget, hun gad at se. Hun følte sig helt sikker i deres lille lejlighed. De boede lidt højt oppe på 6. etage, men der var sikkert og utrolig hyggeligt. Mange af naboerne rundt omkring i bygningen var taget andre steder hen for at holde jul, så der var ikke så meget larm og støj i de andre lejligheder. Julie begyndte at kede sig lidt med tiden, og kunne næsten ikke vente på, at hendes mor kom hjem igen. Men pludselig hørte hun en mærkelig lyd fra hoveddøren. Det lød næsten som om, at der var nogen, der havde banket blidt på døren. Men inden vi går videre, så kunne jeg godt tænke mig, at du lige trykker på subscribe. Du må også gerne lige slå klokken til, og så prøv at se, om du kan finde like-knappen. Hun skruede ned fra fjernsynet og lyttede rigtig godt efter. Der var helt stille. Næsten for stille. Nu var hun blevet nysgerrig. Var der noget, eller var der ikke? Hun gik langsomt mod hoveddøren og kiggede ud gennem kighullet. Og her så hun noget, hun ikke lige havde regnet med. Ude foran hendes dør stod der en mand. Men ikke bare hvilken som helst mand. Der stod nemlig en julemand. Det der, det er ikke en julemand. Det der, det er ikke en julemand. Det der, det er ikke en julemand. Jeg er rolig igen. Han var på ingen måde en flot julemand. Nej. Faktisk var han ret beskidt. Hans hue og tøj var heller ikke i den bedste tilstand. Og han havde noget syltetøj lignende i skægget. Pludselig bankede han hårdt på døren. Meget hårdt. Og nu blev Julie lidt nervøs og bekymret. Vi kunne egentlig også bare stoppe videoen her og så sige, at det er syltetøj fra Rigsalermangen. Han har kirsebærsovs, hedder det vist også. Han har i skægget og ikke blod. Og så var det det. Så var det ikke nogen uhyggelig historie. Så var det simpelthen bare julemanden, der kom ind med gaver. Jeg ved det godt. Hvem er det? Spurgte Julie. Det er julemanden. Luk mig ind. Jeg er kold, træt og sulten og har brug for din hjælp. Så lyder han ikke. Svarede manden på den anden side. Julie var ikke længere nervøs. Hun var mere bange. Hun var ikke dum, og hun vidste, at personen bag den dør ikke var julemanden. Min mor er ikke hjemme lige nu. Vil du ikke være sød og gå din vej? Sagde Julie med en usikker stemme. Imens kunne Julie stadig se manden igennem det lille kighul, og hun kunne se, at han begyndte at se meget vred ud. Nu begyndte han at banke løs på døren, og han slog hårdere og hårdere, mens han rev i håndtaget. Det er julemanden, Julie. Har du husket at stille mælk og smok her frem til mig, Julie? Du ved, hvor meget julemanden elsker mælk og smok her. Ej, han ødelægger julemanden for mig, ham der. Råbte manden på den anden side af døren. Julie var rigtig bange nu. Hvordan kendte manden på den anden side hendes navn? Og hvad vil han? Julemanden blev mere og mere voldsom mod døren, indtil han pludselig stoppede i et par sekunder med at slå på den. Julie kiggede igen ud af kighullet, og kunne nu se, at han begyndte at rode i hans sæk. Og pludselig trak han en stor kniv op af den. Han prøvede at åbne låsen med den, men det gik ikke så godt. Julie var rigtig bange nu. Please sig, han tager kniven op for at skære i smøren, så han kan få en smørklat smør ned i risengrøden. Please sig det, please sig det. Hun vidste ikke, hvad hun skulle gøre. Hun trådte lidt tilbage. Hvis du ikke går væk,
Så ringer jeg til politiet, råbte hun. Gør det nu. Og pludselig var der stille igen. Hun stod lidt tid, bare at kigge på døren. Hun var bange for at bevæge sig. Efter et par minutter tænkte hun, at det måske havde virket. Måske var han bare gået eller løbet sin vej. Hun gik langsomt hen mod døren igen og kiggede ud af kighullet. Hun kunne ikke længere se ham. Han var væk. Indtil at hun pludselig kunne se, at han kom løbende ned fra trappen af med en økse i hans ene hånd. Julie skreg og løb igennem lejligheden og hoppede ind i skabet, hun kunne gemme sig bag en masse frakker og jakker. Hun låste skabet indenfra. Hun græd. Hun var rigtig bange og vidste ikke, hvad hun skulle gøre. Hun kunne bare høre den falske julemand slå øksen mod døren flere og flere gange. Det tog mange slag, men pludselig hørte hun en høj knæklyd, og nu kunne hun høre hans fodtrin inde i lejligheden. Den falske julemand grinte højt og råbte, Julia, min smukke, hvor er du? Julia, du skal ikke være bange. Vi skal bare have det sjovt i aften. Hvor gemmer du dig? Julie sad bare i skabet og prøvede at være så stille som muligt. Samtidig med trampede julemanden rundt i hele lejligheden og ledte efter hende. Hun var bange for, hvad han måtte ville gøre ved hende, hvis han fandt hende, og hun følte ikke, at hun kunne gøre noget som helst. Pludselig begyndte håndtaget ind til skabet at bevæge sig, og hun kunne nu høre den falske julemands grin ude på den anden side. Okay, det her det er så et ret godt øjeblik til lige at minde om, at det bliver ikke julemanden, der kommer med gaver til dig, hvis det er sådan, at du får købt noget af det her. Nicemerchandise.dk er altså et sted, hvor du får købt det fedeste merchandise. Og så ved du også, hvem det er, der har købt det. Det er enten noget familie, nogle venner eller dig selv, der har købt det. Og det er ikke en julemand eller en falsk julemand, der kommer med det. Det kan jeg love dig for, det ikke er. Lad os gå videre. Julia, jeg ved, du er derinde. Åbn mig for julemanden. Åbn mig, før jeg åbner dig op. Råbte manden. Af hvad? Julie skreg rigtig højt nu, og begyndte at græde voldsomt. Hun tog en bøjle og bøjede den, så den kunne bruges til at stikke med. Manden slog sin økse direkte mod skabsdøren med fuld kraft, og det var mere, end hvad skabsdøren kunne klare. Samme øjeblik, som manden rev døren op og stak sit grinende hoved ind i skabet, tog Julie den bøjede bøjle og stak ham direkte i det ene øje med den. Han skreg af smerte, og rev derefter bøjlen ud af øjet på sig selv. Blodet dryppede ned af hans kind. Den falske julemand var hurtig til at hive fat i Julies hår, og han trak hende ud af skabet, imens hun skreg og sparkede ham. Han skubbede hende ned på gulvet og holdt hårdt fast om hendes hals, mens han lænede sig ned over hende. Der kom stadig blod fra hans øje, og han lod det dryppe ud over hele hendes ansigt. Han smilte rigtig ondt, hvorefter han hviskede i hendes ene øre. Du er heldig i aften, min elskede Julie. Hvorfor? Jeg har en liste, og jeg har tjekket den 2 gange. Jeg er her for at bestemme, om du har været artig eller uartig. Du kan skrige så meget, som du har lyst til, og du kan bede for dit liv. Men uartige piger får øksen, og de artige piger får kniven. Det var blevet midnat, og Julies mor havde endelig fået fri. Da hun kom hjem til lejligheden, kunne hun se, at døren var blevet hakket i småstykker. Hun skyndte sig ind i lejligheden for at lede efter hendes datter. Hun kiggede rundt over det hele, indtil hun nåede ind til juletræet. Hun kunne ikke tro sine egne øjne. Det var det mest forfærdelige, hun kunne forestille sig. Og hun skreg. Hun skreg og skreg og skreg. Nej. Juletræet var blevet pyntet op. Men det var ikke med julekugler og andet smukt julepynt. Nej. Lad mig sige det. I stedet for var det blevet pyntet op med resterne af Julie. Tak fordi I får mig til at se sådan en video her. Og glædelig jul.